Vil du også være mega mandig, så køb dig en mandig t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandiel.shop. Hey, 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 allesammen, det er den mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video her på kanalen. I dag skal vi spille Minecraft. Vi skal rent faktisk spille et Minecraft-spil, hvor det gælder om, at vi skal blive stinkende rige. Vi skal lave vores egen bank i Minecraft. Lyder det ikke bare mega fedt? Prøv lige at skrive, hvad du helst vil have. Vil du helst have 1000 kroner eller 1000 dollar? Hvad vil du helst have? Prøv lige at skrive noget i kommentarfeltet, så giv den her video kæmpe like, og så lad os komme i gang, mand. Oh, yeah. Okay, lad os prøve at se her. Så det her, vi starter, det er den rige blok, vi starter på. Den er mega rig. Så lad os se. Bank production line. Collect money. Der er også 20 knægte. Det skal jeg ikke slippe. Ingen 20 knægte, tak. Lad os prøve at se her. Start. Så lige nu har jeg en køle. Jeg har en køle. Hvor er min bank henne? Lille bank, hvor er du henne? Banke, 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 hvor er du henne? Jeg havde forstået på det hele, som om, at jeg havde en bank. Skal jeg gå ud og stjæle? Skal jeg stjæle en bank for nogen, eller hvad? Okay, nu prøver vi lige at undersøge, hvor er det, vi skal hen. Det er meget pænt bygget, det her, faktisk. Det må man give dem. Så langt, så godt i hvert fald. Hvad står der her? Claim bank. Okay, så vi bygger en bank her. Fair nok. Så nu har jeg bygget en bank. Så skal vi have en iron dropper for 300... Vent, vent, den her, den skal vi have, ikke? Money collected. Her kan vi collecte money. Der er ingen money lige nu. Og se den der. Oh, vores første money. Og men, kan vi også lave noget herover? Lad os lige se en gang. Oh, der er også sådan en rød ting, vi kan stoppe på herover, ligesom vi kender i Roblox Tycoons. Claim bank. Jamen, jeg kan ikke. Jeg har allerede taget én bank, så jeg kan ikke få flere banker end én. Hvad sker der, mand? Hvis jeg vil have to banker, så skal jeg have to banker. Hvor mange penge har vi herovre? Kan vi læse det? Jeg kan ikke læse nu. Claimer lige money. Vi har 200 monies. Og når vi får 300 monies, så kan vi lave... Så kan vi få den der mursten, ikke? Lad os lige sige, at den giver os... Er den væk? Den er talt nu, ikke? Lad os få vi 100. Okay. Så nu har vi en iron dropper her, ikke? Og hvad står der her? Vi kan købe en dør for 6.000 coins. Jeg føler lidt, jeg er blevet scammet. 1.000 coins for en gold dropper. Det er nok det næste, vi skal have. Vi skal have en gold dropper til 1.000 stakater. Hvor mange penge giver det? Lad os lige prøve at få dem der ind en gang. Og så må vi se. Hvad har vi nu? 600 monetas. 600 monetas, mener. Sådan. Du skal ikke stjæle her. Han var lige ved at stjæle mine monies. Du skal ikke slippe. Seriøst, kan vi købe en vagt? Jeg skal have en vagt, så meget vagt. Okay, nu har vi 1100. Nu køber vi en gulddropper. Yes, en gulddropper. Jeg elsker gulddropper. Jeg vil gerne lige have lov at sige, hvis der er nogen tyveknægte i nabolaget, så er der lukket og slukket her. At der er ikke nogen, der må komme ind. Det må I ikke. Og det er ikke, fordi jeg ikke har råd til vægge. Nej. Det er, fordi det her det er sådan en bank, hvor folk skal... Den skal være transparent omkring, hvad den bruger pengene på. Og lige nu bruger den jeres penge på at lave flere penge. Kan investere jeres penge, så vi får mere ud af dem, jo. Det er det, jeg mente. Det er det, jeg vil sige, ikke? Det går pænt nice, det her. Så næste, vi skal købe, det er en platinum dropper til 2500 stakater. Jeg tror, det er det næste, vi får råd til. Og når vi får den, så kan det godt være, at vi begynder at lave sådan rigtig mange penge. Og det er vi allerede råd til nu. Okay, så kører vi lige sådan en der. Yes! Der er ondt at lyme. Sådan, ja, vi fik stoppet ham. Han nåede ikke at stjæle. Nu har vi allerede 1300 stakater. Vi kan købe nogle level 2. Vi kan købe conveyor belt level 2. Så kan den jo bare lige spytte penge ind i den der pengetæller. Hvor er det egentlig, pengene kommer fra? Suger vi dem ud fra jordens indre? Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Men lige nu har vi 2700 stakater. Og jeg føler lidt, at vi burde have et bedre conveyor belt, der rigtig kunne lave ting og sager. Jeg føler også, at vi burde have lov til at købe alle væggene for 6000 monies. Man går heller ikke ned i Bauhaus og siger, jeg skal bare have sælge din væg ned i Bauhaus. For du går ned i Bauhaus, og så skal du have et nyt toilet, ikke? Jeg skal bare have toiletbrættet. Jeg skal ikke have resten. Måske en dårlig sammenligning, hvis man nu kom for et toiletbræt. Det er lidt meget. Jeg køber den her. Sådan. Så nu går... Javs, det går hurtigt nu. Prøv lige at se. Vi har allerede 7200, så jeg køber en kovardropper. Yes! Den her, den kan smide to stykker kover ud. Og jeg har sagt, du kan stjæle. Du kan onde lyn. Du skal ikke stjæle her. Du skal ikke stjæle for Alien Gaming. Har jeg sagt, du skulle... Det skal du ikke. Det er min bank, den her. Mine kunder bliver kede af det. De har lagt alle deres penge her hos Alien Gaming Bank, fordi de skal have råd til... Så vi har platinum dropper level 2, koster 10.000. Vi har en gold dropper level 2 til 8500, og en iron dropper level 2 til 7.000 til 8500. Vi har næsten 7500, det må vi have nu, ikke? Okay, efter den der. Sådan, ikke? Så den her. Nu har vi to iron droppers og to kover. Eller to bronze droppers. Hvor er det lækkert. Det er så lækkert, mand. Åh, en 2, en 2. Dømme 2.
Du skal ikke stjæle herfra. Åh, det var godt, det der. Så nu har vi... vi har rent faktisk gået til golddropperen. Så nu får vi dobbelt op på gold. Nu skal vi bare lige spørge op til platinumdropperen. Så får vi to gange platinum. Åh, jeg elsker det. Vi mangler kun 8.000 staketer, mand. Vent, jeg kører lige mig selv igennem her. Åh, det kan man ikke. Vi har nu 10.000 staketer, venner. Yes. Så har vi altså opgraderet alle dem her. Og det vi skal nu, nu skal vi have puttet nogle døre og nogle vægge på vores bank her. Fordi det er det, vi skal. Så vi kan holde 20 knægtene væk. Måske kan vi endda hyre en dørmand, som kan gå hen og sige, nej, hør hov, 20 knægte mand. Nu kører vi lige en dør, ikke? Sådan, jeg køber den første væg her med dør. Så kan skal 20'erne gå igennem her. Yes, vi fik ham før, han rent faktisk nåede at røve noget, ikke? Og så skal vi have købt de to derovre, ikke? Vi er halvvejs til en væg mere. Jeg tænker, vi lige siger swip. Og så har vi 12.000. Yes, så har vi råd til væggene. Lad os prøve at se her. Ja, og så skal vi have den her. Yes, sir. Og hvad det næste, vi så skal have, det er, at vi skal have trapper op til næste område. Spørgsmålet er, skal vi lige prøve at kigge her, om der er kommet noget, vi kan købe her ude foran vores bank? Den er jo ved at være rigtig lækker. Hvad med den her? Kan vi også købe den her 0 coins claim bank? Den kan vi ikke købe nu. Okay, vi har faktisk næsten råd til at købe trappen her. Lad os se. Nu kommer alle de der monies ind, ikke? Så gør vi sådan her. 15.000, ikke? Okay. Hænderne op, eller bukserne ned. Du valgte at lægge dig ned i stedet for. Det er også fair nok. Nu tager vi den her stairs, ikke? Oh, yeah. Stairs. Lad os prøve at se, hvad vi så kan få. Hvad er det der? En laser? Jeg tror nok lige, vi kan flække nogle bankrøver så. Hvad kan vi købe heroppe? Lad os prøve at se. Conveyor belt level 1 til 19.000 stakater. Men jeg tænker, vi er næsten nødt til at have en laser først, er vi ikke? Fordi hvis vi har en laser, så burde der jo ikke kunne komme bankrøver ind. Det er sådan min umiddelbare tanke. Så kører vi. Okay, slap lige af. Flæk. Sådan, nu kører vi en laser, ikke? Vi har nu laser. Folk kan ikke bare gå ind i banken. Kan jeg gå ud uden at dø? Det kan jeg godt. Så jeg er meget spændt på, hvad der sker, når der rent faktisk kommer en 20-knægt herind. Lad os lige stå og vente et øjeblik og se, hvad der sker, når der kommer 20-knægte. Der kommer en 20-knægt nu. Ah, det er bare en alarm. Okay. Det er meget godt. Så ved vi, at når der er en 20-knægt, så er der en alarm. Jeg havde lidt håbet, at den her 29. Jeg havde lidt håbet, at den bare lige sagde spring, og så sprang han simpelthen i stykker. Nå, men nu kører vi et nyt conveyor belt her. Og det er jo noget peberet heroppe, må man sige. Vi køber en væg op for 17.000 stakater. Okay, det første, vi skal have, det er, at vi skal købe en amethyst dropper til 20.000 stakater. Vi mangler faktisk kun 10.000. Så har vi en amethyst dropper. Så laver vi en amethyst dropper. Så tror jeg, den kører den vej der. Lad os se en gang. Amethyst. Nice. Nu bliver vi altså stinkende rige. Det næste, vi så skal købe, det er den her. En rubindropper til 3300 stakater. Eller 33.000 stakater. Så 59.000. Så 115.000. Der er en 20-knægt. Der er en 20-knægt. Du tør. Okay, han er noget langt her. Fordi jeg render rundt ovenpå. Sådan, væk. Hvor mange penge kan vi få her? 19.000 stakater. Der kommer vores æg her. Sådan, lille æg. Hen her, så vi kan få nogle monies. Hen her, så vi kan få nummeren også. Lad os prøve at se. Okay, vi har faktisk næsten råd til en ny dropper. Der kommer et nyt æg. Men der kommer et nyt æg. Åh, det er så sødt, det der æg, mand. Okay. Ja, vi er der næsten. Vi skal lige have lidt mere. Og lidt mere. Så er det 33.000. Nu har vi rent faktisk råd. Rubindropperen. Lad os lige prøve at se dem hernede en gang. Nu venter vi på rubindropperen. Please. Vi skal have en rubindropper snart. Eller vi har en rubindropper. Vi skal have en rubin. Den skal herned. Hvor bliver du af? Der var den. Åh, ja. Der var den. Der er en røver med dig. Kom væk med dig. Jeg har ikke bestilt røver. Hvor mange penge kan vi få nu? 30.000 stakaner. Det er da ikke dumt. Men vi kan opgradere conveyorbæltet herop. Kan vi ikke, så det kom, så de kommer hurtigere ned. Men kan det betale sig nu? Lad os prøve at se. Nej, men det er 190.000. Det kan det nok ikke. Men vi skal have en... Vi skal have den der til 59. Vi er næsten rød. Yes! 59.000. Nu køber vi den herop. Jeg kan slet ikke huske, hvad det er for en, vi køber op. Men det er lige meget den der. Emerald dropperen selvfølgelig. Ja tak. Kom så. Er det et emerald æg, den dropper? Yes. Laver lige den frække. Woohoo! Sådan. Det var altså virkelig godt hop, det der. I love it, man. Ingen type slipper forbi. Hvad sagde jeg? Ingen type slipper forbi. Sådan. Hallo, jeg har flækket ham. Slap af, man. 168.000 stakater, mand. Det kan jeg da love dig for, at de stakater der, det skal der lige bruges herop. Så nu kører vi en diamantdropper. Vores første diamantdropper. Ja, tak. Og nu begynder det jo altså at blive en anelse peberet her.
Det, der kunne betale sig, var måske, at vi opgraderede, vi sparede, så vi havde 190.000, opgraderede conveyor belt til level 2, fordi så kommer de her æg altså noget hurtigere ned, og så kan vi altså begynde at lave rette mange penge. Venner, med 200.000 stakater i lommen, så kan jeg op og opgradere mit conveyor belt her, prøv at se. Ja, nu flyver monisene altså bare afsted, det kan jeg love jer for. Det her, vi kommer til at blive så stinkende rige. Vi kommer til at have så mange diamantæg i lommen, at vi slet ikke ved, hvad vi skal gøre med dem. Altså, det er en fantastisk tid at leve i. Prøv at se her. Prøv at se her. De flyver bare afsted, ikke? Lige om lidt, så har jeg 300 kilo i lommen. Det er bare walking monies. Lad os lige prøve at se. Nu kan det være, at de rent faktisk passer, de her ting. Ja. Og med passer mener jeg, at det kunne være, at de sådan liner totalt perfekt op. Alle de her æg og de her bars og sådan noget, men det er ikke sådan noget, desværre. Anyways, vi venter lige, til vi har en masse monies. Okay, lad os samle nogle monies op. Vi har nu 459.000 herop, og fornemmer han, at det kun kan gå godt der. Jeg tror lige, vi køber nogle væg først, ikke? Og så kører vi de andre ting bagefter, ikke? Hvad der med de penge, der nu er tilbage, ikke? Sådan. Køber også lige den væg herover, fordi hvorfor ikke? Sådan, ikke? Så nu har vi 391.000 tilbage, jeg ved ikke. Vi har godt købt den ene af dem, okay. Vi prøvede, og der er stærs op til næste niveau. Hvad dem kører vi også? Nå, det er 450... Hvad står der? 425.000. Okay. Jeg troede man lige, at man kunne være stinkende rig. Det kunne man overhovedet ikke. Så nu er jeg 311.000, og det, så kan jeg købe en mere heroppe af de her ting? Lad os prøve at se. Ja, okay. Vi tager dem bare fra en inden af. Vi har råd til at opgradere noget mere nu, så det gør vi. Og så mangler vi lige en lille smule til at købe diamond dropperen også. Og så har vi rent faktisk opgraderet den her linje fuldstændigt. Og så er det jo på tide, at vi skal have råd til trapperne. Så skal vi have råd til trapperne, venner. Prøv lige at se alle de værdier, der bare ryger herover, bliver talt ind i maskinen. Og vi mangler så lige 100 kilo mere. Så kan vi købe den der diamant dropper. Okay, det går hurtigt der. Er der flere ting ind i maskinen nu, tak? Hvad var det? Var 330.000? Så nu er vi i hvert fald nok, ikke? Nu har vi nok til den der diamant dropper, ikke? Det er vi godt. Det er lækkert med det der diamant. Vi har gjort det, venner. Virker den her op? Lad os prøve at se. Nej, nu skal vi bare have 425.000 for en bitte trappe. Det er sjovt, at den første trappe, ja, den var slet ikke så dyr. Altså, hvorfor er trapper blevet så dyre? For slet ikke at snakke om væggene. Gør så væk! Har jeg sagt, du kunne stjæle? Det har jeg ikke sagt. Fik vi nogle penge der? Det gjorde vi. Så må vi bare vente noget mere, altså. Okay, jeg kan godt fortælle jer, at det gør lidt ondt indeni. Lige her et eller andet, der gør det lidt ondt, at jeg skal bruge 425.000 på en trappe. Jeg føler mig... Okay. 20. Hvor langt er han nu? Okay, 20 er herinde. Det er det længste, det nogensinde er noget, tror jeg. Gå så væk med dig. Jeg har lige brugt 425.000 på en trappe, og det gør ondt indeni. Jeg ligger nærmest og græder i første stilling, og så prøver du at røve mig. Altså, jeg er jo blevet røvet af de håndværkere, der har taget imod det her tilbud, ikke? Om at lave trappen. Der er jo allerede blevet røvet der. Ja. Hvordan får jeg det på nu? Hvordan får jeg det på? Conveyor belt. 525.000. Jeg har nu 555.000. Og jeg skal op og prøve at købe conveyor belt, fordi jeg har hørt, at det er sådan noget, man godt kan lide, når man har mange penge åbenbart. Så kan man godt lide at købe sådan en her. Så det gør vi. Og hvad har vi herover? Et væg. Her har vi også en væg. Og her har vi også en væg. Her der har vi en pengemaskine til 550.000. Jeg kan altså godt lide en pengemaskine. Det synes jeg. Nu hopper jeg lige ud her. Ingen fall damage. Vi sikrer os, der ikke er nogen 20. Er der nogen 20-knægte? Ingen 20-knægte her til Alien Gaming. Men vi skal altså have 550.000. Det er vi nødt til, fordi så kan vi lave en money machine. Det er bundulovligt. Man må ikke have en pengemaskine. Men jeg ved ikke, om man har fået lov til at trykke dem. Det har man ikke. Jeg har ikke fået lov til at trykke dem i hvert fald. Det har jeg ikke. Så meget kan jeg sige. Men vi lader dem her få skylden af alle 20-knægte, hvis vi bliver taget i det. Gå så væk med dig. Okay, 565.000 dollars, eller monies, eller andet. Jeg har dem nede i foret, ikke? Og når de er nede i foret, ikke? Så der ligger det rigtig godt. Men nu skal jeg altså købe en pengemaskine. Jeg har købt en pengemaskine, venner. Jeg har gjort det. Og den her, den har bare printet voldsomt gode penge. Lad os lige prøve at se. Kan den printe gode penge, den her? Der er nogen, der bare tjener for mig. Du skal ikke klippe godt fra det. Okay, sådan. Jeg er på vej ned. Alien Gaming på vej ned. Sådan. Okay, nu skal vi se moneysene. De må være hernede snart, ikke? Elgepenge! Der er elgepenge! Okay, når den er ramt derovre, så lad os lige prøve at se, hvor mange penge vi har derinde. Lad os se engang. 402.000. Nice. Vi har ikke engang råd til én væg. Sådan, nu har vi 500.000. Så har jeg på fornemmeren, at vi nok kan købe en enkelt væg i hvert fald. Det kunne også være fedt, hvis vi kunne have købt den nye penge, en pengemaskine mere måske. Men det ser ikke ud som om, at det er sådan, det skal være herinde i Alien Gamings Bank. Vi køber en væg der.
banker suit. Den koster 2 mil, tror jeg. Ja, vi køber en væg her, ikke? Jeg har gjort det. Jeg har købt en væg. Jeg skal så meget have det der penge suit der. Men vi er lige nødt til at spare op, altså. Vi har slet ikke nok penge. Med 1,3 millioner monies, så skal jeg altså op og købe nogle væg. Fordi hvis der er noget, jeg elsker, så er der nogle gode væg heroppe, ikke? Lad os prøve at se. Den der, så kører vi den her op. Ja, og den her over. Den er vi ikke råd til. Den er underlyden, vi ikke råd til. Skal jeg altså ikke finde os i det? Okay, der er en 20. Sådan. Ah! Uha, sådan, ikke? Nu har vi råd til en væg. Jeg er lidt på fornemmeren, at vi ikke har råd til at følge dig et tag med, når vi køber det sidste her. Eller er der rent faktisk en etage mere? Ej, tror jeg ikke. Det virker som om det er slutetagen, den der, i og med, at det er en pengemaskine, ikke? Lad os prøve se her. Ja, okay. Så det, vi mangler at købe nu, det er, at vi mangler at købe bankersuit. Til 2 millioner, så tror jeg nok lige, at vi viser 20'erne, hvem der er boss her. Åh, det kunne man ikke, det der. Så jeg kan ikke skyde genvej ned mere. Dammit. Jo, jeg tror godt, jeg kan. Lad os prøve at se. Jeg kan jo hoppe ud her. Yeah! Okay, jeg har 2 millioner nu. Jeg har 2 millioner. Og det betyder, at jeg skal have mig en rigtig bankdirektør. Sæt tøj heroppe. Bankdirektør. Los Elias is a real banker now. Vi har gjort det, venner. Vi er nu en rigtig bankmand. Men lad os se, man. Vores bank går helt op til skyerne. Men ved I, man også kan nå hele vejen op til skyerne? Det kan den her bunke af likes, I bare efterlader på den her video, så bliver vi helt vildt glade. Inden vi runder helt af, lad os prøve at se, hvad der sker, når en tyv rent faktisk slipper afsted med nogle monies. Okay, tyv. Fordi det er slutningen af videoen, så lader vi dig lige slippe afsted med nogle monies. Hvor mange monies kan han slippe afsted med? Lad os prøve at se her. Så han tog 2/3 af mine penge. Okay, jeg er ligeglad. Jeg har fint bankdirektørtøj på nu. Ses, venner. Hej, hej.